Kære seere, velkommen til Det Gyldne Snit. Mit navn er Bente Kallehauge, og jeg er på besøg i Galleri Ådalen i Langå. Og jeg sidder her sammen med Hans Christian Thomsen, som er en kunstner, der har arbejdet eller levet af sin kunst gennem 30 år. Og jeg må sige, jeg føler mig sådan lidt, ham skal jeg bare høre noget om. Kom med. Tak fordi, at du vil være med her i dag, Hans Christian. Jo, tak. Det var bare, ja. Ja, du er jo en kunstner med mange år på banen, og du bliver altså interviewet af en grønskolding. Men sådan er det. Så øs nu af din... Vil du øs af din kunst for mig? Vil du fortælle om din kunst for mig? Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Ja. Ja, rigtig gerne. Ja. Hvis du tænker, hvad er det, der ligger dig mest for lige at få startet med at sige? Hvad tænker du, hvad er det, der er vigtigst for dig at få sagt til seeren, der sidder og kigger på, om kunst, ja, der er mange ting i det. Ja, ja. Jeg synes, at det har været sjovt, at jeg fik en henvendelse fra galleriet her i Langå. Ja. Og det er sådan set fordi, at jeg udstiller jo efterhånden i hele verden. Ja. Og Langå, det er også verden. Der går toget igennem. Ja, det kan man sige. Men jeg fik en eller anden kontakt, og... Ja. Så tænkte jeg, jeg har ikke lavet noget sådan i Danmark i et år. Og så tænkte jeg, det kunne egentlig være meget sjovt. Og så gjorde jeg det. Du har et billede herovre. Du har nogle vildt flotte billeder. Jeg elsker de farver. Det er bare wow, synes jeg. Det her billede herovre, det er jo Danmark. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Kan du sige noget om det? Ja, det kan man. Eller vil du sige noget om det? Jeg kan faktisk godt sige noget om, men altså, det er ikke fordi, jeg synes, at det er godt, det jeg siger nu. Nej, nej. Men det hedder Moder Danmark. Ja. Og så... Ja, så er det sådan, at Jylland, det går jo op i kroppen, ja, af dagen. Ja. Og det er også der, at formeringen, ja, aha, opstår. Ja. Og det, der ligger ikke noget fragt i det, eller noget som helst. Men sådan er det, så altså, jeg har med vilje ikke gjort det, at jeg ville jo ikke have svært her med. Hvorfor ikke det? Fordi vi slår os tit i fodbold, ja, og det er lidt træt af. Ja, det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Ja, og det er sådan, det er udelukket. Men Læsø har du heller ikke fået med? Nej, nej. Det er jo for langt ude. Ja, Fanø. Ja, Fanø. Ja, og Bornholm, hvad med dem? Ej. Nej, men det er sgu for langt væk. Ja. Men ved du hvad? Jeg har ikke tænkt mere over det, at det der, det er Moder Danmark, ja, og... Ja. Og det er jeg godt tilfreds med, og hvorfor de sådan må det være. Hvorfor de her fantastiske farver? Er det sådan, du ser ud indeni? Ja, det tror jeg. Det tror jeg faktisk. Jeg har egentlig aldrig tænkt så meget over det. Nej. Fordi at det har ligget lidt naturligt til mig.
Altså, så det ved jeg ikke. Altså, har du jeg blødt? Jeg ved. Det er også en udvikling. Altså, du har nok med 30 noget, år. 30 år jamen, på banen, så har du været igennem en eller anden proces. Altså, det må man sige. Har du prøvet både mørk og lys billeder? Nej, ikke det mørke. Nej, ikke det mørke. Overhovedet ikke? Nej. Fantastisk. Det har jeg ikke. Jeg kunne godt tænke mig, vil du fortælle noget om, hvad er det, der har skabt dig, Hans Christian? Hvad kommer du fra? Altså, vil du fortælle om din baggrund for at blive kunstner? Hvad er det, der driver? Hvad er drivkraften for dig? Det er, at jeg vil rigtig, rigtig gerne formidle positive indtryk. Ja. Og det er min horisont. Ja. Jeg ved udmærket godt, at der eksisterer andre, ting i tilværelsen. Vi kan blive syge, der kan ske alt muligt. Lige i øjeblikket der taler man om terror og ting og sager. Mm. Men altså, min forudsætning for mine billeder er, at jeg vil fokusere på det positive, og det holder jeg meget fast i. Mm. Fordi at sådan føler også, at verden er. Ja. Verden er også ligesom, hvis man ser de der billeder, som jeg laver, ikke? Altså, det er meget positivt. Ja. Og det er ligesom, når man tager hul på det positive, altså når man fokuserer på det positive, det er selvforstærkende. Jeg har lige været inde og set, Kurt Trampedach. Det er ikke for at kunne se en masse, men jeg har været inde og se ham, og han har nogle meget mørke billeder, voldsomt mørke billeder. Ja. Ret specielt. Og du har næsten en modsætning til det. Ja, total modsætning. Ja, virkelig. Til Trampedach der. Og man kan tænke ved sig selv, at I har måske... Jeg ved ikke, hvordan du har levet det. Jeg har faktisk talt mange gange med Trampedach. Ja. Trampedach har nogle andre relationer til livet, end jeg har. Ja. Og jeg har bare sådan hele tiden fokuseret på, at det må være det positive, at jeg holder mig til. Ja. Det er sådan nogle valg, man tager. Altså, det kender du også. Jamen, altså. Det er sgu ikke det er jo ikke nogen... hvad skal man kalde det? Det er jo ikke nogen... det er ikke lige med... Det er ikke lige med, at du har haft et liv som en dansk rose. Jamen, jeg har jo livet ligesom alle andre. Og så kan man sige, at hvad fokuserer man på, eller hvad fokuserer man ikke på? Ja. Og essentielt for mig, der er det sådan, at jeg forsøger at igennem min kunst, at fokusere på det positive. Det er faktisk glad ved, at jeg bliver mere og mere glad ved det. Ja. Det har godt nok også lykkedes dig rigtig godt. Ja, det er jeg sikker på. Ja. Men det er ikke bare noget, man sådan lige gør. Nej. Fordi man kender, for at sige det helt hårdt, det er, at man kender jo, man ved jo godt, at tilværelsen den har nogle
hårde sider, så har den nogle bløde sider, og et eller andet, om man siger det sådan der. Ja. Og jeg har taget fokus i det positive. Ja. Og det gør jeg stadigvæk. Ja. Og det kan jeg ikke. Og det gør, at det holder dig i gang? Det er simpelthen motoren, energi? Det tror jeg ikke engang. Men der er en kraft i det valg, man tager. Altså, der er en energi at hente der. Yes, at man forholder sig aktivt til det, man oplever. Og du tilmed lever det ud i pensen og lever af det. Ja. Og beviset for det, at det er jo skide godt at gøre. Ja, det ved jeg ikke, om det passer vel. Nå. Men man kan sige, at du kan i hvert fald leve af det. Det har du bevist. Det er jo fantastisk. Har du nogle gode historier at fortælle? Jeg vil gerne høre dig. Jeg har mange. Nogle sjove historier. En eller anden. Jeg har mange historier. Ja. Kan du fiske ind, hvor er det? Find nogle, der er lidt sjove. Ja. Jeg boede faktisk i Paris i 81, ja. 82, ja. Og det er en grim historie. Kom nu med den. Men der boede jo i universitetsbyen, ja. Der på et legat. Ja. Det må sgu være den danske stat eller et eller andet. Ja. Men ikke desto mindre, så boede jeg jo sammen med nogle andre kunstnere. Ja. Og så... det er ikke så godt at fortælle. Nej, okay, men du kan jo sige prik, prik, prik der, hvor det er for pinligt. Ej, men okay. Men vi fandt ud af en aften, at pinsesummen, den skulle danse. Ja, okay. Og så var vi nogle kunstnere, der var sammen. Og, ja. Og vi havde inviteret nogle søde damer. Ja, tænk nok, det var det. Ja, og så... Så gik det jo ikke værre end bedre, end at vi begyndte at spille noget musik, og det hele, det kørte. Og så lige pludselig, ja. Så kom Max Seiden fra dernede fra, okay. Gamle direktør. Og hej, det var ikke godt, nej. Det der. Nej. Og så gjorde vi det, at vi skruede alle tingene ud af sengene, ja. og det hele. Ja. Og så stillede vi bare op af døren. Ja. Så skulle ikke nogen, der kom ind. Ej, og så kørte det ind til om morgenen. Ja. Men der var vi ikke populære. Nej. Og jeg vil også sige, at det var ikke særlig smart. Men det er jo... Men det var et liv der. Ja, altså det er jo ikke altid det lige smart, det man går og gør, men Nej. Det er jo det, man gør nogle gange. Ja, så er det også sådan er det. Så igen i valget, vil man så fortsætte med at gøre usmarte ting, eller gør man det en gang imellem, og så hanker man op i sig selv, og så lige tænker, ej, nu må jeg lige være lidt... Køre lidt den anden vej. Manager for at lave usmarte ting. Nej, det kan man ikke holde til. Det er faktisk ikke særlig god til. Nej. Men det kan jeg jo. Ja. For det, altså, det gør du heller ikke, for så har du ikke overlevet i 30 år, og du lever af det. Altså, er du ved med mand, og det du har opnået, altså, det er jo fordi, du har klaret dig igennem det, ikke? Fordi at... Det er stort i dag. Ja. Det er fantastisk. Jeg står, jeg skulle lave her for Danmark skal jeg lave stor udstilling i Litauen på City Tall.
Okay. Ja. Det er simpelthen det fineste sted i Litauen. Fantastisk. For Danmark. Wow. Så bliver man lidt ydmyg, gør man ikke det? Altså, det er nok kastet op, du. Du bliver bare kastet op. Er du selv over at hænge billeder op, og vasker du hænge op? Nej. Det er du kommet over, det der. Ja, det gør de andre. Ja. Hvornår er det, du skal... Jamen, med historien, den er... Det kan vi ikke bruge vores tid på. Nej. Men jeg regner med, at det bliver til maj. Ja. Og så skal jeg lave noget i Amsterdam, og noget i Berlin, og noget i København, og Langeå. Og i Langeå, Sådan det er sådan lidt tungt. Ja. Jeg kender en, der bor i Bøvlingbjerg ude vestpå, og hun siger, at hun blev besluttet for at blive Bøvlingbjerg, for hun sagde, at hun ville ikke flytte til Aarhus, fordi hun mente, man kunne godt blive berømt i Bøvlingbjerg også. Og hun udstiller Bøvlingbjerg og New York, ikke? Så det er sådan lidt det samme, ikke? At man kan... Tror du ikke det? At det handler ikke nødvendigvis om, hvor man bor henne. Det handler om, om man griber de der kontakter der. Jeg har en anden version af det der. Må jeg høre? Og det er, at... kan man noget, eller kan man ikke noget? Ja. Og hvad er resultatet? Ja. Og det tæller i den lange ende. Ja, selvfølgelig. Og så behøves det at være mere. Så man behøves ikke engang at gribe efter kontakterne, for hvis du kan noget, så kommer kontakterne til dig. De er der. De er der bare. Altid. Wow. Ja. Så skal jeg bare selv producere. Til ja eller nej, eller noget, ikke? De billeder, du har her, jeg tror, vi skal gå ind, og skal vi ikke gå ind i et andet rum og lige kigge? Skal vi ikke opstå lidt? Jo. Så prøv at komme med. Kom med. Så er vi... Ja. Vi går herind og kigger. Det er godt nok at komme op og strække benene lidt. Mor til hendes ben. Ja. Vi er kommet ind i det her nummer to rum, og jeg satte sådan her, Hans Christian, fordi jeg tænkte, at vi kan... Altså, det er nogle gange godt, når man sidder og snakker om ting og sager, men ikke nødvendigvis kigger på hinanden. Det er ligesom, vi kan lege ved at køre bil nu. Kan vi ikke gøre det? Og så vil vi gå en tur, og så kan tankerne lettere få lov at løbe frit. Ja, for eksempel Jens, han fortalte lige nu, at han sagde, at der havde været en kunde herinde, og hun havde købt eller set nogle billeder af, som du har lavet for 25 år siden, som var fuldstændig magen til dem her, uden at være magen til overhovedet. Det var de unikke alle sammen. Er det den her type billeder, du har lavet? Er det bare din stil, det her? Det er min stil, og det er mit liv, og, og jeg skiller ikke så meget mellem fritid og arbejde, eller hvad skal man kalde sådan noget der. Mm-hmm. Altså, jeg synes, det er arbejde det hele. Mm. Det er det også. Så det er min force. Og min glæde, at jeg ikke skal gå jeg skal bare lave de der ting, og de har ændret sig gennem tidens løb. Ja. Men jeg har holdt den samme stil. Ja. For de har ikke ændret sig mere end åbenbart, at kunderne siger, det der, det er Hans Christian Thomsen. Det er godt set. Det er sejt. Ja. Det er fantastisk. Sådan er det. Sådan er det, ja. Når jeg sådan selv ser billederne, og det har jeg faktisk ikke
særlig godt med. Nej, okay. Og det er fordi, at så synes jeg, at når jeg har lavet et billede, så er det ligesom om, at så er det færdigt, og så er det en proces, der er færdig, og så skal vi videre. Og hvis man har lavet et godt billede, kan man sige, så er det altså altid bedre at lave et, der er bedre næste gang. Ja. Og sådan er min motivation. Ja. Altså. Så du er ikke altid tilfreds? Nej. Nej. Jeg er meget sjældent tilfreds. Ja, det tænkte jeg nok. Sådan er det. Sådan er det jo. Ja, sådan er det. Det der lille billede, der er deroppe. Mm-hmm. Hvad hedder det? Kan du huske det i hovedet? Sådan umiddelbart. Eller skal vi have Jens til at gå ind og sige, hvad det hedder? Det hedder jeg gang til, jeg ikke meget. Det hedder ingenting. Det er bare smukt. Det er bare virkelig dejligt. Ja. Men det med, hver gang jeg er ude og at jeg maler, jeg holder jo aldrig som ferie. Nej. Som folk gør. Eller man kan sige, at du holder en stor ferie. Jeg holder altid ferie. Og altid arbejde, ja. Ja. Jamen ikke. Når jeg er ude og rejse, så tegner jeg altid. Ja. Altid. Ja. Hver dag. Om morgenen og om aftenen og sådan. Og ja. Så bliver det jo til de der ting, som det er. Men det er altid akvarel eller mixteknik. Ja. Jeg kan ikke grøn malerier eller uld, nej, det kommer ikke. Så du har det her, altså hvad, det her billede herover, jeg går fra den kvinde, der står her, en smuk en af saksen. Hvad er det? Er det sådan en mix af? Nej. Hvad er det? Er det? Det er kun akryl. Det er kun akryl. Ja, eller ligesom muligt maleri. Ja. Ja. Men det er sådan meget pastelagtigt lagt på. Meget flot. Ja, jamen det er med, det er faktisk, jeg har flere kunstnere spurgt mig om, hvordan kan du lave det der? Ja. Men det har jeg lært mig. Ja, det er det. Så der er helt, for den hele akvarel, hvad skal man sige, farve helt til den små, små farver til de helt store. Ja. Så. Ja. Og den der akvarel, den der overgang der mellem farverne, og de der stærke farver, det er bare det er rigtig flot. De der trammer, hun har der på maven, hvad er det for nogle af de store hunde? Der er ikke sådan en bodybuilder, der har sådan... Hvad skal det? Altså, hvad er det? Hvad skal det symbolisere? Eller skal det, det skal ikke symbolisere noget. Det skal ikke symbolisere noget. Det er flot. Altså. Ja. Og så tegner du sådan... Er det en tus, du... Du også bruger, eller hvad er det, de der tyndste? Nej, det er maling, du. Det er også maling. Det er maler. Det er maler, ja. Okay. Det er dem, der kan det der. Sådan nu. Det er meget fint. Er der noget, jeg skal vide? Er der noget, du synes, jeg skal vide? At jeg simpelthen... Det er for dusk, jeg ikke ved det, eller sådan en eller anden. Er der noget? Nej, det er sygt. Ja. Og så kan man bruge det til noget for sig selv. Ja. Og det er en god ting. Nogle gange så har man noget med, at... nogle gange har jeg det sådan, at jeg oplever nogle ting, hvor jeg tænker, det er for, at andre skal have glæde af det, men rent faktisk var det til mig selv. Det man oplever og udtrykker og gør i. Hvis man får et billede inde i sit indre, så tænker man, at man skal straks dele det med nogen, eller give det til nogen, men nogle gange er det, man skal lære, og at det er en gave til en selv, bare at udtrykke sig. Jo, men det er også en gave til sig selv, at man laver en bearbejdning af de indtryk, man har set eller hørt. Ja. Så det vil give en dimension mere. Ja, dybere dimension. Og det er jo altid bearbejdningen af de der ting, ligesom det er med kunst og teater og
al ja, musik. Og, ja. Hvis nu jeg siger TH Langs Seminarium, hvad siger du så? Så siger jeg, at det er en det er simpelthen en rigtig, rigtig, rigtig stor opgave, jeg har fået i Silkeborg. Ja. Og det har taget mig, lad os sige, 4 måneder, tror jeg, for 6 mænd. Det er ikke løgn. Og nu er jeg færdig, og undervisningsministeren var der og indvide det, og det var jeg rigtig glad ved, og jeg var glad ved resultatet, og det har bare været stort, så der har været meget. I 2014, og lige i øjeblikket er der i øvrigt også mange opgaver fremad. Men det der ude på seminariet, TH Lang Seminarium, hvor var det, du skulle udsmykke? Altså, hvordan, hvad jamen, konkret? Det var både et gavnmaleri og et indværdigt indvendig avle. Ja, okay. Og det er altså stort. Ja. Det er noget med 200 kvadratmeter, både det ene og det andet sted. Oh. Så derfor, det kunne jeg ikke selv klare. Så nej. Jeg fik folk til at lave nogle gule felter og grønne felter og vand og et eller andet, og så lavede jeg kunst på det bagefter. Ja. Fordi ellers så kunne jeg simpelthen ikke lave det, altså. Var på du den tid der. Ej, hold da. Så du var... Det er altså, kæmpe stort arbejde. Ja. Og det er sådan til lidt et monument i Silkeborg, det ved jeg allerede nu. Altså, jeg må da sige, at jeg kunne godt tænke mig at arbejde lidt mere med Silkeborg. Vil du ikke engang ved lejlighed her til sommer og vise mig det? Jo. Fortæl mig om det. Ja. Det kunne jeg da godt tænke mig. Det kan jeg også tænke gerne. Ja. Så. Ja. Jeg skal bare se til. Ja. Så, men ellers så er jeg i gang med nogle projekter, både i Berlin og i Amsterdam og i Litauen. Og Langå. Og Langå. Galleri Ådalen. Ja. Hans Christian, hvor lang tid kan man blive med at se dine billeder hernede? Ja, jeg mener, det er en måned. Ja, er noget efter, med? Ja. Efter nu. Her til hele februar? Ja. Ja, det meste af februar. Ja. Ja, ja. Okay. Her på Galleri Ådalen i Langå. Ja. Yes. Kan jeg se, at du kan google det her sted? Og så kan du tjekke de der åbningstider. Dem har jeg ikke lige på, men Google Galleri Ådalen i Langå, ikke? Ja. Kom herned og kig Hans Christians billeder. Ja. Tak for i dag. Tak, Hans Christian Thomsen. Ja, lige mod dig. Det var vildt dejligt at få lov til at interviewe dig. Og du gad tak. At være her. Jo, tak. Tak for det. Tak. Ja. Vi ses i næste uge. Tak for nu. Ha' det godt, siger. Hej.